Altså, jeg er 100% på din side. Ja. 100%. Jeg forstår udmærket godt, hvad du mener, og det er din ret og som mand og bla bla bla. Mm. Men du er så på en bøsse lesbiske enklave. Der er mange års undertrykkelse, ikke også? Plus, de har medierne. Du gider ikke være på forsiden af et eller andet med et eller andet. Ved du hvad, jeg har det bare sådan. Hvis jeg ikke slår igen, så slår de mig bare en gang til. Og så ligger jeg fuldstændig forkryblet tilbage i min egen have til sidst. Hvad er det næste? Så vil jeg flytte hækken ind i min have, eller? Ja, Frank, du vil kæmpe mod de bøsse lesbiske. Det ved du altså ikke. Jeg mener, hvis man først giver op over for de bøsse lesbiske, ikke? Så overtager de jer verden. Bare du ikke blander mig ind i det. De troede med at skide på mit gulv. De troede med at skide på mit gulv. Men så gør de det. Så kommer de, så skider de på gulvet. Hvis jeg troede med, så gør de det også. Det er ikke, hvis jeg sætter mig respekt. Ja, så skider de netop på gulvet. Jeg har faktisk tænkt mig at rykke den der trampolin tilbage, og så ødelægge sådan et jordgang, så mange de har her på lørdag.